Gid jeg var død. Når jeg dør, får jeg fred. Mit liv er lige så tomt som sengen her. Den var dog hans og min, dengang han behøvede mig. Jason var alt for mig. Det ved du. Hvorfor må en kvinde tåle så meget? Hun må altid uden ord finde sig i alt for manden, der oven i købet af krav på hendes krop. Hvad ret har kvinden? Hvis manden keder sig, kan han søge nye venner. Hun har kun ham. Han trøster kvinden ved at sige, at du bor i tryghed. Han lever i kamp. Vil du hellere være en mand? Ja. Også i krig. Eller bløde bag et skjold end føde mandens børn. Men det er... Du er fremmed her til mig. Du fulgte mig til, og du har stadig mig at være tro imod. Men jeg har ikke ham, jeg fulgte. Ham jeg hjalp og gav min troskab. Jeg var kun hans bytte. Jeg længes tilbage. Jeg savner mit land. Jeg savner min mor. Mine søstre. Jeg savner dem alle. Men jeg vil hævne mig.